Min datters første bryllup af P. Sørensen Fuholm. Så står du altså brud for første gang, min Petra Lil, du hjemmets klare stjerne. Vel ingen brødlupsklokker for dig rang, til nemlig både dig og din pangdang er meget tip-tap-top -top og nymoderne. Ej mere kirkebrødlup kan den tage, med myrtekrans og diplomat og sager. Nu syntes man, at folk er freden af, som årlbrugs og alt det der vil have, En sporvagn, man til magistraten tager. Og magistraten, denne travle mand, På en gang videre en 12-14 stykker, Knapdeling kvindens navn han huske kan, Og egne svine drejnepar, at han samt syskene og børn i hånden trykker. Nej, det var fakta meget bedre fat da præsten gav de unge hans formaning, mens følget rundt omkring i kirken sat, og præsten navnlig pålå bruden, at hun skulle være manden under Dani. Der var der dem og satte mig en pris på en real pastoriseret vining. Men denne følelse er en anden tids, med vores fremskridtstid naturligvis, den ikke tåler ingen sammenligning. Bevæg os vel, al ære og respekt. Er tiden ej en anden, må jeg spørge. Jo, tiden går, og det er en konfekt, at ud af slægt forfølger slægt. Det er der ikke noget ved at gøre. Det er jo der ej heller sådan set det vigtigste, hvem at der videre bruden. Når blot at amor er til festen bedt, og hverken Petra eller sin atlet, Gud inden amor lader stå for uden. Du brude du egegode dreng. Du blide brud med færske bløde kinder. Nu fries I for forældres overhæng og sætter foden under egen seng. Hun levende for ham og han for hende. Så mange ægteskaber stiftes jo, og nogle holder, medens andre ikke. Det vil vi ønske for jer kære to. Givet tit I vil hinanden være tro. De kære toses skåle vil vi drikke.